Dość. Oh shit. Hello, so friends. Welcome back to Gunner Game Teddy. Mit navn er Teddy. Og vi skal videre i Min Ninja. Vi fik jo lige åbnet porten her. Jeg kan ligesom se, at der allerede venter nogen derovre. Trump. Men hvis du er ny her på kanalen, så husk at subscribe. Vi er en del af den her hyggelige community her. Du kan godt sejle forbi dem, eller hvad? Må komme op herovre. Må så ikke nok. Så prøver vi bare at sejle herovre. Ja. Jeg er i gang med at sejle. Jeg har godt forstået pointen med det. Jeg kan heller ikke give mig. Hvad fanden er så logikken ved, at jeg kan komme ud og sejle? Ud og fange en fisk. Og få en svamp. Hvor er det bare videre? Kom her. Der var en tilbage. Jeg går lige de... Løb. Det her, det ser ikke godt ud. Er det boss time? Shit. Det der er slet ikke for sjov skyld. Oh shit. Hvor fanden skal jeg hen? Nå. Dush. Oh shit. Ah shit. Kom så. Ah, pis. Du blev lige ramt af de der skide biler. Oh shit. Okay, hold nu. Vi prøver bare igen. Løb ninja.
godt lide, at han falder ned over ham hver ene gang. Ah, shit. Digga. Jeg kan ikke mærke til en skid. Oh shit. Nu er vi altså ved at have faldet 3 etager ned. Hej. Super. Go. Oh shit. Shit. Fuck. Ja, jeg tror ikke, han lavede den. Hvad sker der lige? Hvorfor kan jeg ikke... Jeg lige hurtigt den lader op, fordi jeg ved ikke helt, om han slår igen. Og han. Og så her. Om og så. Hvordan går der hen? Kom så. Så spammer vi bare det med nogen der. Jeg har ikke givet til hit på gange i. Spammer vi. Jeg forstår ikke helt, hvorfor det er, vi skal tage hans underbukser ned, eller hans bukser ned. Det giver ikke helt nogen mening, men er. Løb. Falder det hele hernede, eller hvad? With important news for our master. Open the door. Jeg kan lige med maske sige det, så kommer man ind. Evil master, I bring important news from the Earth Castle. Yes. Han er lidt spooky. The castle has fallen. A new and devious ninja has defeated our Earth boss. What? A new ninja? A new ninja and his followers. The most dangerous enemy our troops have ever faced. They were invincible. We are doomed. You moron. Onore. So this ninja is invincible, is he? No. A new opponent will be waiting for him. And with a blow of wind, his journey will come to a smelly end. Åh, oh, gud. Det lavede ikke som noget godt. Okay, vi går den vej. Nå, vi finder lige checkpoint. Og så siger vi, det var det for den her gang. Jeg kan se, at der venter en hel del op på den anden bakke der. Men tak fordi I så med. Hvis du er ny her, så husk, subscribe. Og så kommer der meget mere af alle mulige gamesplay. Så håber du vil følge med. Kan du ikke der. Ha ha ha.